Ja. Nu har vi prøvet at lave en ny opstilling, hvor vi har fundet et større glas. Fordi det, der skete, det var, vores plastik blev smeltet heroppe i toppen. Så ved at der er en større afstand her, så håber vi på, at den kan holde. Så prøvede jeg med folie først. Det brændte også hul. Så prøvede jeg med en plastikpose i stedet for. Så det, vi putter en plastikpose henover, og så en dobbelt elastik for at holde på den der. Så kom med plastikpose. Hvad er det, du gerne vil? Ja. Vi skal se, hvad der sker. Lave et forsøg. Ja, så det, vi skal se, det er... Vi vil gerne have, den går ud. Altså, nu herinde, der bliver luften, den bliver varm. Og når luften bliver varm, så udvider den sig, så skulle den bule opad. Så skulle den bule opad. Men nu buler den nedad. Den trækker vejret. Og det vi så før, da vi havde vand i beholderen, så blev vandet suget ind i vores flaske, eller vores glas. Ej, nu smelter den det. Nej, nu smelter den. Ej, hvor fedt. Men det vi skulle... Hvis jeg, jamen, dør, den er stadig ikke meget ilt. Men hvorfor står den og bevæger sig sådan op og ned? Altså, det er ligesom om, den sådan vekselvirker mellem... Skal den bare råbe på hjælp? Ja, det går med. Men altså, det, der sker... nu er der hul. Ja, er det hul? Ja, nu er der hul op. Ah, så kom der hul i. Ja, så suger den jo luft ind. Ja, så ved jeg sgu ikke, hvordan... Den bevæger sig stadig op og ned. Den trak vejret, ja. Ja, den bevæger sig. Kan du ikke bare sætte en plastikpose mere henover? Det er sikkert jo sygt. Eller noget af det der film, du har. Ja, sådan der. For den lyser stadigvæk. Den er stadig ikke gået ud. Nu. Før fik den til at gå ud. Nu, se, den er meget sværere nu. Ja. Åh, så er den næsten kval. Godt, der. Så. Vi har kvalet et lys. Hvad skete der lige her? Altså, den, før der sugede den en hel masse vand ind i glasset. Men nu... ja, den stod bevæget sig lidt op og ned, sandsynligvis på grund af varme, turbulens eller andet. Eller at vi ikke har gjort det tæt nok. Jeg ved ikke helt, hvad konklusionen er. Du ved det simpelthen ikke, hvad det er, du lige har gjort. Nej, jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg ved i hvert fald, det er det, forskere lever. At alt ilten inde i beholderen er blevet lavet op til CO2. Det ved jeg. Men, så må vi lade være med at slippe det ud, fordi så får vi bare en bøde. Så kan vi stille ud i kælderen og gemme det. Så får vi en bøde, ja. Vi nå, har en flaske med CO2. Det må vi prøve at finde ud af det. Og vi er ikke bange for at bruge den.